kommet på plads. Det er det her. Yes. Rasmus, tillykke med sejren. En jævnbyrdig kamp. Hvad er det, der gør, at den så tipper til jeres fordel? Jeg synes, vi har lige på et tidspunkt i anden periode, hvor vi begynder at være lidt for løse i midtzonen, når de kommer igennem. Det synes jeg lige, vi får strammet lidt mere op på, og så synes jeg specielt her til sidst, altså folk de var klar til at blokke et skud, hvis det var det, der skulle til, og så eksekverede vi, når vi havde chancerne. Ja, I har jo tabt de tre seneste kampe her. Var der noget mere vilje og gejst bag det her Esbjerg-hold, du så i dag? Altså, jeg er egentlig fint tilfreds med, hvordan vi spiller i dag. Jeg synes i hvert fald her til sidst, at vi vinder, at vi har lyst til at... Eller, hvad hedder det? At vi viser, at vi vil vinde kampen, fordi... Som jeg sagde før, at folk de er klar til at spise et skud, hvis det er det, der skal til. Men det er det for at vinde de her tætte kampe. Og I er stadigvæk på jagt efter den der fjerdeplads. I halter lidt efter Sønderjyske, kan man sige. Men hvad handler det alligevel om for jer nu her de sidste 10 kampe i grundspillet, også hvis den fjerdeplads ikke lykkes? Jamen, det er jo selvfølgelig vigtigt, at vi vinder vores kampe, og det er vores mål at komme derop. Så efter sådan lidt dårligere steam, så er det rart med de tre point igen. Jeg synes bare, at vi skal fortsætte. Altså byg på her de sidste 10 kampe, så vi står så godt som muligt i slutspillet, og det vil da være rart at få hjemmebanefordelen med. Og vil heller ikke helt udelukket, at Odense kan blive en modstander for jer i en kvartfinale. Det vil vel heller ikke gøre noget, når man har vundet 4 mod 5 mod dem? Nej, altså hver kamp er jo ny, men de har lagt fint til os i år, så det kunne være en sjov serie i hvert fald. Tillykke med sejren her den her eftermiddag, Rasmus Bjerrum. Tak skal du have.